tror ikke, det fungerer sådan. Der skulle køkken alligevel. Og han ikke købt en jakke. Ja. Nej. Eller hvorfor står han lige pludselig? Den du har prøvet at stjæle på ham. Ja. Sagde du ikke på vej ned? Undertøj. Der går ild i det. 14 grader i Bergamo. Nej. På mellemvarme i skiveundertøj, og jeg siger til ham, hvad fanden er det, du har gang i? Jeg kunne godt lige løbe på omgang for at få varme i topsplidserne. Jamen. Min røv. Det er nok ikke det samme pris derhjemme. Det er 200.000. Nej. Det ved jeg ikke, hvad jeg siger. Jeg ved ikke, hvad sådan noget koster, men jeg siger bare, det er den billige løsning, de har valgt. 28 millioner euro. På det stadion her. Ja. Kender du prisen? Det er det, jeg siger. Hvem kender den? Ja, Amter. Han Er det en rigtig pris? Ja, Og jeg troede, det var quiz. 28 millioner euro. Det er da okay. Nej, jeg troede, det var quiz. Det er jo halvdelen af det, som AGF kommer til at betale mere, end de havde regnet med, at de skulle betale. Plus noget mere. Nej, det synes jeg egentlig er ok, Det er okay. for sådan en type stadion. Det er okay, fordi det er en helt bil. Ja. Og så er jeg med på, det havde nok kostet dobbelt op i Danmark. Du kan ikke forvente Det er andet billige, her. Altså, der er billige arbejdskraft. ingen- Du kan ikke forvente andet her. Nej, det gør jeg heller ikke. Nå, Jeg siger bare, at det er skrabet udgang. det er jeg fuldstændig enig med dig i. Helt god. Ja, der slet ikke er noget Altså, med der er jo for eksempel ikke engang noget med, at man lige kan gå ned Nej. deroppe fra. Der er man bare hele vejen udenom. Den er købt ud. Ja. Den er altså. Der er der Nå, det er rigtigt. Godt nok for dig, at være her 18-15. Ja, det er så fint. Jeg kan også være på en 16, altså det styrer godt. Ellers er der jo... Du skal jo tidligere. I har jeres egen bil. Ja. Hvor skal vi det helst ikke? Ham skal I Og jeg vil gerne have ud så tidligt. Nå, okay, så kan du sige noget. Vi kører 17.30 betaler til Ja, men vi kører selv. Det er rigtig godt, 2,5 at timer være før. her. Det her, Hvor tid kører det her det er en 17:30. det er en blanding af Tanava og Brentford. Ja. Brentford, det er heller ikke meget ekstra pakke, de har købt med. Det er bare lige dobbelt så stort. Det er bare stod 3 skærme op. Ja, præcis dobbelt så stort. Der er også ikke stedet noget sted. Der er plads til 20.000. Ja, lavet det om. Det er fint nok. 20 eller 24, tror jeg. Så er det 3 gange så stort. Ja, fair nok. Ja, det er virkelig minimalistisk. Men det gode ved, at de har sat de der lamper bagved, så sidder der ikke nogen, så kan vi reelt stå. Ikke helt... Du kan bedst lide det. Nej, men jeg har jo lejet box 5. Lige nu, vel? VIP box 5. Så jeg vil gerne have til at sidde ned. Ja. Så jeg kan se. Der står vi oppe. Ej, den bliver virkelig nasty, den der. Nej, du er det. Ja, ingenting. Intet slår parken, kan jeg bare sige. Parken Og er det vinden. koldeste sted nede. Ja, jeg vil sige, Jangtico Den der varme, der er fra alle de Ej, der du har ikke brænde fodbold. rundt, der er tændt. Ej, det var fandme da Det koldt. forstår jeg. Det var fandme da koldt alligevel. Ja. Jeg har Der på et stod tidspunkt, for alle mig og brænde Mia, rundt. Det er noget. vi er jo jordomrejst, og så skal vi slutte i New York. Der kommer vi fra Vegas af, ikke? Så skal vi, kommer der sådan en meddelelse i flyet om, at det er Det er storm. Ja. det, vi tager det ikke, vi lander bare sådan, så da vi lander i lufthavnen, altså helt ekstraordinært koldt bare, da vi lander i lufthavnen. Vi har ikke noget tøj. Det er jo bare sommertøj. Ja. Så da vi kommer ud, så finder vi bare, står vi og venter på sådan en bus, vi skal have. Ja. Så vi kommer ind i en taxa. Ej, jeg skulle til at sige, det er hissigt. Så tjekker vi, den der en taxa. så er det minus 18 grader, da vi lander. Nej. Vi har ikke en jakke. Ej, Så vi må bare direkte ind i... så der lander vi på vores hotel. Så ligger der heldigvis en HM lige sådan, der er mange mennesker. Ja. Så i første 24 timer, også næste år, er vi bare på vores hotelværelse. Ja. Og vi kom ud, og vi ligger bare på den der dyne. Hun kom frem med verdens største pizza og nokke, og hvad hun ikke havde
Jeg kan ikke forstå, hvordan han kom til os. Fordi Det kunne ikke lade sig Jeg har gøre. aldrig oplevet noget. Jeg vidste ikke, det kunne være. Han har bare... Ej, Så jeg har virkelig meget jeg var respekt for også det over der. i... Det var ikke så meget det. Vi var også over i december. Det gør sådan, altså ens næse, den bliver jo bare, når man så kommer ind. Det er jo bare sådan et rødt horn, ikke? Så må vi sidde i Central Park uden jakke. Så er der sådan 14 grader. Det giver ikke noget. Det må jeg få styr på Trump. Ja, det var en for. Elon. Det der Elon kommer i spil. Vi havde ikke en dag under 20, det var derovre. Det kunne vi godt se på billederne. Ja, og i dag, i den her uge er der under 5. Jeg havde Jonas Bo med, bro. Han er også. Han er et af de rigeste mænd. Jamen, han er kraftigt ikke digital. Han er et af de rigeste. Ja, der var faktisk ikke én digital med, udover mig på det video. Nej, så ved du, hvor stor du er. Digital Du ved, hvor stor du Kjærsgaard er er. også digital. Han var ikke med på den tur, jeg havde. Det viser bare, hvor stor du er. At bare fordi du er med, så kan, bare fordi du er med, så kalder jeg en digital tur. Det flyder jo sammen på sociale medier. Jeg er ikke skilte ad. Mit feed væltede jo over. De har været i Texas, de har været nordpå. Har jeg ikke Det set vidste jeg jo ikke noget om. det? Jeg har bare fulgt med på sociale medier. Har jeg aldrig set Nikolaj skrive det? Det har han. Han er ikke ude på digital. Det er han ikke. Han er blæksprog. Han er 60-40. Ja, 40-30, det kan du Ja, godt. det kan han godt, ikke? Zacharias, ham vil jeg gerne have flere om fredagen, så han ikke skal speak den der mere, så Jonas skal gøre. Robert! Ja, de ikke har det med i totalt på, det er det, der gør det. Ja, det skulle vi have udnyttet. Vi har sgu haft en af... Vi havde problemer i fredags. Redaktøren speaker. Jeg sidder en nat og skal lige se alle highlights igen i ekstra. Jeg var i parken og FCK Vejle, og så sidder jeg selv de der 5 minutter, så er gået 2 minutter, så trykker jeg på play til den der stemme. Den har jeg hørt før, men jeg har aldrig nogensinde hørt den kommentere. Hvad fanden er det? Går det op for mig efter, at det er Jonas Bo. Jeg endte med at se de der 5 minutter 5 gange. Jeg så 25 minutter sammen, fordi han bare er så griner. Nej! Ind til Robert! Så giver han Oliver Krogsgaard skylden for en mål. Så hvor han ikke er i nærheden af noget. Det er fuldstændig suverænt. 5 minutter. Da det gik op for mig, at det var ham. Det er der sagt, der har han bag. Det er godt, at vi ikke godt begynde at arbejde med socialklubber. Vi har en kamp hver runde, at vi har sat kampen. Hvem var det? Var det Zacharias, tror jeg, kommenterede Schweiz. Det gjorde han. Det tror jeg faktisk, vi har en breaker på det var meget stadion. Hvad, det var ikke meget. Hvor det er Tobias Faxe på hjemmeplan. Jeg har ikke hørt det, hvad han siger. Og det er fordi, at Så er der ikke nogen, der har hørt det, men jeg hører det. Den kender jeg. Det er fra den kamp, hvor Brøndby så må have vundet 5-1. Nej, det var det. Okay. det var flere myrder bare der. Der er der spillet et eller andet sådan et breaker. Hvorfor tager de så stor chance? Kig der på klokken. Sorry, you are all non-rank holders from Denmark, yes? Yes. I'm media officer from CBA Denmark. So nice to meet you. So for tomorrow, just to explain you a little bit, the entrance for the media tribune. This is the media tribune. So you go out here, immediately on the right side, you will see the sign. This is the media tribune. And here, I think the first row, you will see Denmark media. Sign. You can see the whole row. So that's for tomorrow, just to know where to go. This is the entrance for VIP for the guys. We didn't use it today, but just to give you a small explanation. Jeg tænkte, at han træner virkelig godt i det, og han bare starter i morgen.
ret så højt græs. Det kom lidt langt over. Ja. Så Bose, kom så op og hen til den. Så ikke aldrig lade, så støver aldrig lade den ramme jorden. Og spille med hånden. Og så bliver den helt fint. Jeg nåede ikke at opfatte den før. Aldrig lade den ramme jorden. Det var han der. Så se godt. Den halvlæg kan komme. Bedre end forventet. Bedre end forventet. Den tegner du. Det siger noget om, hvor lave forventninger de virkelig har til dig. Det var det også fra, hvor du kiggede. Nej, det var nede ved Goldgård. Der stod 0,1, der stod til alle sammen. Du har været her. Vi ses. You can go to the press conference room if you want to work.
Right